Sandelig siger jeg til dig. Tag det roligt nu, ikke? Det skal nok gå alt sammen. Ligesom den gode gamle Grundtvig. Jeg har sådan en i går. Ved du hvad? Nu jeg prøver lige at starte for musikken, og så skal se vi, om du så kan høre dig selv. Ja. Vi skal filme kasseshowet her. The man with the boxes. Udstyret. Vi skal filme udstyret. Nej, det er bare. Gretsch. Jeg var ude i det, der hedder en by, lille landsby, der Stydingen, hvor min kamp var. Stydingen? Ja. Nå. Og det er virkelig skæld med det, fordi ham der bor i Stydingen, egentlig var Clausen, sådan et par 30 år eller sådan noget, han har stoffer, og han er blevet taget på det, og han har fået... Altså lige nu her, eller hvad? Han sidder i fængsel nu. Han har fået 5 år, så han er halvalvorlig. Okay. Så han sidder i fængsel i Åbenbro, faktisk. Jeg filmer kassemanden, men jeg tænker bare, der skal underlægge... der skal være underlæggende musik, og der skal være sådan en tromviol. Ja. Så har jeg også sendt faren til den kriminelle der passer forsøger at passe huset og redde huset til det ellers ryger det på sig selv og på tvangs. Så han ham faren og kender som er Carsten Andresen. Han er lige 4 år, og han er 69 år. Så prøv lige at se, hvad de sidder og snakker her. Ja. De laver ikke dagens god. Vi er spioneret. Aftalt snak. At han kunne købe sig en nedlagt ejendom på Vestjylland, så tror jeg. Det er jo kriminelle. Jeg har engang sejlet med færgen fra Røden til Ebeltoft. De kaldte den Røden Æbelmost. Røden Æbeltoft. Musikvideoerne de kommer til at indeholde både musik, og inden at man får musikken, kommer der også en forklaring på, hvorfor det musik, I hører, er sådan, som det er. Så Michael, han står lige og siger noget her med et eller andet klogt. Det er jo fake news. Så er det min tur. Jeg har sejlet i hånden på anbefaling. Ja, men der er ikke nogen, man skal tage højde for, at der er folk derude. Det er dejligt. Nej, det er ikke som om sommeren. Nej. Så skal man lige kigge på, man tager sommeren frem, når man er. Gå i lov, Så jeg tog til Fyn. Jeg var ikke i byen. Jeg fattede ikke til så tog jeg til Ærø og var en masse hø. Jeg boede i et simpelthen psykologisk førstehjem. Hænger telefonen op? Ja, den står derovre. Det er jo optaget. Den lige stopper. Der er noget dernede. Der er noget nede i røret. Det skal ud. Det skal ud nu. Der skal over en gang. Nogle gange to. Nej, jeg skal sgu sove om natten som alle. Ja, nu skal jeg da også. Jeg vågner altid og skal fiske. Ja. Hvis jeg lader være med at drikke de sidste 2 timer, så sover jeg. Ja. Det gør jeg jo ikke. Jeg hælder den sidste kop kaffe ned, inden jeg går i seng. Jamen, så beder du sgu det. Så ligger jeg undrer over, at jeg ikke kan falde i søvn. Nej, det går nok meget godt. Du kan godt falde i søvn, men du skal bare fiske. Jeg vågner efter 4-5 timer, så skal jeg jo fiske. Ja, det er klart nok. Men det er også meget normalt for vildt, når de er oppe i 60'erne, så begynder det der nattepisser. Ja, det er sgu da det der indkomstmusik. Jeg synes, det er svært at få det sidste år. Ja, ideen om at lave aftalt-spil som et band, så har vi jo på en måde sammen med visionen. Så på den måde, så blev jeg faktisk musiker. Jeg var egentlig mere en historiefortæller. Sådan, ikke? Ja, det var jo det der med de 2 gamle ungeholder der, de kunne ikke noget frem til tiden jo. Michaels Mørkesmørk. Men det skal også være et navn, der passer på den gruppe, man ligesom er i. Det her med, at vi har den her dobbelt betydning. At vi har aftalt, hvornår vi skal spille. Vores forskelligheder som musikere, vores forskelligheder som personer,
bandet er jo det, der er bandet. Altså. Men det der, som gør det, altså kan koble alting sammen, det er det her folk music. Det har været forbudt jo. Så ja, der bliver protest. Så, ja, vi har blevet samlet med Jomfru Ane-Band og Dan Tyrell og Troels Trier. Selvfølgelig er der publikum. Om 5 år er aftalt spillet. Et eller andet sted, hvor de har aftalt spillet. Det kan jo godt være, at det er på Korsted del Sol sammen med C.V. Jørgensen. Er de